Hej og velkommen til Logmania. Vi vil lige hurtigt dirke den her AC2. Og der vil jeg lige sige, at den her den plejer at åbne ekstremt nemt. Og det har noget med kodningen at gøre. Det er den eneste Roku ud af de hundreder af Roku'er, jeg har dirket gennem årene, som der åbner så nemt. Så jeg vil, det er bare lige for at sige, den her åbner nemt. Hvis I har en Roku 5 stifter, så skal I ikke være bange for, at den åbner lige så nemt, for chancen for, at den er lille. Men vi smider den lige her i, bare fordi det... Stop den larm. Bare fordi det lige er lidt nemmere, både for mig, men også giver et lidt bedre syn for jer, fordi den ikke hopper rundt så meget. Og bagefter, det var sådan set det, jeg manglede at sige, bagefter så skiller vi den her ad, så kan I se, hvordan man gør det. Der. Der kan jeg også se en anden type sikkerhedsstifter. Dem har jeg lidt svært ved at forklare, hvordan man lige mærker, hvornår de er sat korrekt. Så det er nok ikke lige noget, jeg lige gør lige pt. Men stadigvæk. Jeg har en nøgle til en et eller andet sted, men det giver også rigtig god mening at gøre det her uden nøgle, fordi så kan I se, hvordan det er, når du dirker en lås uden. Det her det er det, vi kalder en shooting shackle, fordi at den er simpelthen så gammel og slidt og medtaget, at den simpelthen ikke sidder fast her i mere. Og så kan vi lige få fjederen med ud. Så er der en skrue her i. Den skal vi lige have ud. Vi lader være med at låse den der, fordi så går det ikke skilt ned. Så nu finder jeg lige min værktøj her. Og mit pindbræt. Der. Og jeg vil ikke bruge mine rugfølger, fordi at jeg vil gerne vise det her med alternative følger, for dem af jer, der måske ikke lige har ordentlige værktøjer. Jeg skal lige rode den her igennem og finde det rigtige her. Den der skal vi bruge. Og så skal vi have en skruetrækker. Og der plejer den her godt nok at virke, så vi bruger den. Den er lavet af Packlock, Pacific Lock. Som jeg fik i gave af en kammerat på et tidspunkt. Den var ikke færdig. Der var den. Godt. Der var skruen. Så skal vi have Snowman-cylinderen ud, og jeg er altid lidt forsigtig, fordi den var ikke med, det går. Det mesingstykke, der sidder derinde, det kan godt finde på at falde med ud og sidde fast her på, og det skal vende rigtigt, for at låsen fungerer korrekt, så derfor er jeg altid lidt forsigtig, når jeg piller dem ud. Så har vi lige det her stykke messing her i, det kan bare lige skubbes ud, det er det, der sørger for, at låsehuset og cylinderen, de ikke falder ud af hinanden. Så gør vi det, og det er så der, hvor vi skal bruge de her shims. Vi stikker den i her. Nu skal vi lige huske, hvor er stifterne. De er her. Godt. Stikker vi den her i. Og det er især godt, hvis ikke du har den helt korrekte følger. Og det kan nogen godt lige være lidt besværligt at få den i, men den var der. Og det er så der, hvor at hvis jeg havde taget den korrekte følger, så havde jeg bare kunne skubbe den igennem. Så havde jeg ikke haft brug for den der. Men fordi at jeg lige skal vise jer, at man altså også godt kan gøre det her med hjemmelavet, så gør vi det sådan her. Nu kan jeg også vise jer grunden til shim. Fordi stifterne, for eksempel det her tilfælde, de kan altså finde på at sætte sig fast i de hakker her. Og så kan du altså hverken få cylinderen ind eller ud. Og det kan være meget besværligt. Faktisk til et punkt, hvor du faktisk ødelægger låsen, hvor du bliver nødt til at skære den her op. Og så kan du så genbruge nogle af delene. Men det vil vi rigtig gerne undgå, så vidt muligt jo, ikke? Jamen herfra,
så lægger vi bare stifterne ud. Stift 1, 2, 3, 4 og 5. Og så her, der kan vi så pille skimmen ud. Den skal vi ikke bruge nu. Og forsigtigt stift 1. Den var der. Dem tager vi lige et kig på bagefter. Nu skiller jeg den lige ad. 2. Og så kan jeg godt lide at vende den om og tage de sidste to fra den anden ende. Det var 5 og nummer 4. Hvor er fjederen? Den kommer nok selv ud der. Sådan der. Sådan skilt ad. Nu kan vi lige prøve at se, om vi kan zoome ind og tage et kig på stifterne. Det kan vi lige så godt gøre, hvor vi har den åben. Se, hvor god fokus jeg kan få. Hvor er vi der? Det her, det er det, vi kalder en barrel pin, eller så en tyndeformet pin. Eller stift. Og her er en af nøglestifterne. Den, der sidder i bunden. Det var ikke lige den, jeg ville gerne have. Oh. Jeg vil godt have den her. Kan vi få nogen fokus på? Jeg håber, I kan se, den er spids der. Det er den, der går ned mod nøglen. Og så i den anden ende, der bliver den ligesom en lille smule tyndere der. Det er tapered, som vi kalder det på engelsk. Og det gør, at det er nemmere at oversætte stifterne, når du dirker dem. Og så fjederne, det er jo bare de her små fjeder. Og så her. Det. Lad os se, om vi kan se det. Kan I se de der riller derinde? Hvor er vi inde der? Inde i. Det er sådan, at de her, de kan sætte sig lidt fast i de her riller, når man dirker dem. Det gør det sværere. Og der er, så vidt jeg husker, ikke gjort, nej, der er ikke gjort noget her. Nogle gange så er der også gjort noget i selve låsehuset. Men det er simpelthen sådan, man skiller den ad, og det er det, der er inde i. Og der er selvfølgelig også det, der hedder gin bottles, det er nogle andre stifter. Og der er også en lidt anderledes, der er ikke de her hakker her i, eller de her gevind her i. Der er lavet sådan det, der hedder et undercut indunder i stedet for. Det kan være, at vi ser på det i en anden video, hvis jeg lige støder på en lås med det. Hvordan skal jeg forklare, hvordan man dirker de her... Det kan jeg gøre, mens jeg prøver at samle den her igen. Man prøver, når man dirker dem her, så med barrel pins, altså tyndestifter, så skal du mærke efter flere klik per stift. Den måde, jeg gør det på, det er, at jeg tager et klik ad gangen. Så det vil sige, jeg dirker den ligesom normalt. Altså ligesom med standardstifter. Så jeg får et klik, så går jeg videre til den næste stift. Prøver den, der var måske ingenting, næste stift. Og så går jeg videre igennem de forskellige stifter. Ligesom jeg har vist i de tidligere videoer med standardstifter. Og altså, når man først lige har fået fanget den, så er det faktisk ret nemt. Det betyder ikke, at det låst.